Når jeg står her og kigger på jer, der sidder klar, så bliver jeg meget glad, tæt på lykkelig, fordi mit behov for fællesskab og samhørighed sammen med jer, det bliver helt vildt opfyldt. I EVK, der ser vi følelser som budbringer om behov. Altså at mine følelser fortæller, om mine behov er opfyldt eller ej. Og der er det vigtigt, at vi kan adskille egne følelser fra den andens handlinger. Det, jeg føler, handler om mig. Om jeg er glad eller ked af det, det handler om, om mine behov er opfyldt lige nu. Og det at kunne forstå mig selv på den her måde, kunne vi kalde selvempati, og det er grundlaget for at kunne forstå andre. Empati med andre. Når jeg kommer ind i klassen om morgenen, og I kigger op på mig, så bliver jeg rolig og bliver faktisk også sådan lidt varm. Varm, kærlig. Og respekt og blive taget hensyn til, det bliver opfyldt. Når Silje står og råber, er der nogen, der vil passe lidt på mig? Ja. Og hun bliver ved med at råbe det. Og jeg har sagt, at jeg kommer lige om lidt. Så bliver jeg sur. Opret. Fordi hun ikke gider at holde op. Hvad er det, du har brug for, Ludvig? Hvad er det, du ikke får opfyldt her? Og blive lyttet til. Ja. Må jeg rykke lidt med dig, så dine venner kan se det, du har valgt? Mm. Så når nogen står og råber respekt. Og noget respekt også. Så når du ikke får opfyldt dine behov for at blive lyttet til, og blive taget hensyn til, få noget respekt, som vi kalder det, så bliver du sur. Ja. Ja. Tak. Meget præcist og kort. Jeg oplever tit, at børn kommer til mig og siger, at Jean er vred, fordi hun har slået. Og for tiden der øver vi os i at flytte det fordi, så at det mere kommer til at handle om, en selv, at de skal ind og mærke, hvad er det inde i mig, som gør, at jeg bliver vred. Så det ikke handler om den anden. Og det er den her øvelse med til at gøre. Så at når der sker noget ved mig eller omkring mig, så får jeg den her følelse. God følelse, dårlig følelse. For der er noget, jeg havde brug for, noget, jeg havde ønsket mig, som blev opfyldt eller som ikke blev opfyldt. Så får de mere opmærksomhed på, hvordan er det egentlig, jeg går og har det. Nu er de så ikke så gamle nu, de børn her, så vi er kun nået til, at de skal mærke efter, hvor de selv er. Hvilke følelser har jeg, og hvor kommer det fra inde i mig, at jeg har den følelse? Og så når de bliver lidt ældre, så kobler vi den næste på. Hvad skal der så til, for at du er med til at skabe den forandring?